du må være der der! Woo! I dag, der vil vi lave en video om skøre, pinlige ting, at vi har lavet. Jeg er ikke nogen, der lige spurgte det, men jeg kan da fortælle en hel masse, som jeg har været ude for, og mig. Nå. Jeg har engang været nede med en kammerat. Det var i skolen faktisk, hvor jeg ville smække en fodbold i en kammertone. Men inden jeg når det, så skulle jeg gøre sådan her, for de viser, og så klaskede den ud i min egen måde. Og folk de grinede og skånede af mig, og det synes jeg for. Det var så pinligt. Og det var en dag her hjemme med min mor. Ja, det var faktisk i dag, det skete. Hvor så var jeg bare på toilettet. Ja, og så gemmer jeg ved den der, ved det sted vi har. Så er der, den ene han kom ud, så skrækker han mig, i stedet for han skrækker mig, og jeg tænker bare, nej, han vidste, hvad min plan var. Hvordan kan han gøre det? Det vil jeg også have prøvet. Og vi skal høre nu, der er en sådan lidt det. Ja. Jeg har prøvet noget meget pinligt. Der snakker han her. Nej. Jeg har haft en før. Det var klamt. Der skulle snære. Jeg ved ikke hvorfor, men det var hun første gang. Og den når kun lige fik tungen i, og så lå hun kraftedeme nede på toilettet og kæft op. Og jeg tænkte bare, fuck you, den der! Fuck you, den der! Nå, men det var sådan, nej, min pinlige køse video. Eller min køse pinlige video. Så er det dig igen. Skal jeg lige komme i gang? Jo! En af mine venner i gang. Altså, det var nogen, jeg kendte. Nej, det var bare nogen af mine venner. Jeg kom ikke op på toilettet, men jeg glemte at lade det der. Så jeg går ind. Så er han tættebjørn. Så kigger jeg ind. Så står han til dig. Fuck you, fella! Og jeg tænker bare, hvad laver du? Okay, det var da klamme. Jeg har faktisk også prøvet med alle mine toiletter og hvert. Det var min kammerat. Der havde min kammerat Kevin, som jeg håber på, at der bliver YouTube sammen med mig på et eller andet tidspunkt. Fordi han tager alle mulige syge tricks. Han er altså vi er bedste venner, og i bedste venner for friends. Jeg gjorde det bare. Han havde sat dagtid på hånden, altså helt så wiu, altså ja, dolken. Og så spørger jeg så, ikke for jeg er ikke bøsse eller noget som helst. Det er med om og halse. Så går jeg med ham ud, og så kraftede med han trækker bukserne lige efter mig. Og så siger det bare, og han står med gaffel på bolden, altså på årene, og så står jeg sådan, at det var nej. Og jeg tænker, holy crap, og jeg har bare ikke slået ham igen, men altså, ikke for noget, men nu må jeg så, undskyld, men han må ikke slå videoen. Jeg kan nu ja, men det var fucking pinligt, og jeg synes også, det var en lille smule ham. Nå, noget andet, det var, jeg stod op i morgen, og jeg havde bare haft ned i hovedet. Og så kraftedeme, jeg tænker min mor, stærlig min nødnabo. Fuck you, man! Fuck! Og jeg tænkte bare, herligt, man. Fuck, hvor pinligt. Og det havde en bedste kammerat har sagt i hele klassen, der ville jeg sagt. Jeg har også prøvet noget andet, sådan en gang, hvor jeg har været det, og brækket mig lidt af køn, og jeg brækket mig freestyle, og brækket mig, og what's that, ja, men
Og så næste morgen, så skulle jeg i skolen, så var søndagen jeg gjorde det. Og så var jeg rød. Den er lidt, jeg har min far. Mine andre kniv. Jeg havde en knæver med. Hun sagde lige, og så havde hun en anden støtte. Og jeg tænkte bare, om tirsdagen, og jeg var besluttet på, at jeg havde blevet nærmere. Og jeg blev sparket i det sted, og så jeg vågnede jeg på holdt og bilen fra og piger. Men jeg ligesom bare i kærlighed. Ikke. Ja. Der er mange YouTubere, der har lavet det her med pinlige videoer. De har så kunne vise det, men det er bare ikke optaget. Jeg har ikke optaget det, altså det er jo først nu her, at jeg synes, at det var sjovt at lave YouTube. Ja, det er først nu her. Ja. Hvis I nu kontaktet, altså det er det, vi har, jeg ønsker mig bare min kamera, jeg ønsker mig computeren stændende. Og når jeg får en stændende, så står der sådan et gunstigt stille, og så, okay, det er for spil. Og hvis det er Mikkel og Benjamin og alle, så er det Stine og Donner, Call of Duty, Black Ops, eller Sniper, eller Battlefield 2, altså. Så skal I, hvis I kommer hen til en person, og hvis I lige pludselig kommer nogle mærker, hvor der står, gør det eller det kan faktisk også være faktisk 4. I faktisk 4, så har jeg prøvet det. Hvor der kommer op, at jeg skal skyde sådan en små dære, eller hvad sådan sæt noget. Nå, jeg får så skudt alle de der. Og de der. Og så hvis jeg kommer op med en tiger, så viser den noget gud, den er 3. Og så skal du prøve spacebar. Spacebar. Og så skal du prøve pilen opad, og så bare spacebar, mens du gør det. Så kommer du nemlig op 3 her. Og så er den piger, den skal tage dig. Har du også prøvet det i Far 4? Hvor den der piger skal tage dig, hvor du skal op i det der træ? Nå jo! Men det er til allersidst i banen. Ja. Hvor du prøvet det? Jeg har prøvet det nemlig en kammerat. Der er nemlig gennemført spillet. Og en der hører på det, han hvis I gerne købte en computer, så tager jeg til Langeland, Tullebølle, nummer, så er det mig. Ja. Hej, mig dem, Mikkel! Ja. Og det vil jeg faktisk sige til dig, at Mikkel og Benjamin og hvis jeg er lige computer, Langeland, en Tullebølle, en Tullebølle Rødkøbing, ligger lige når man kommer op, så kan du bare til Tullebølle. Nummer 11. Ja, der er du bare en ny computer, så er det for en spændende ny computer, og du kan bare få præcis øjeblik til det. Du kan få alt! Nå, ja, men nu vil mig og Vincent lære det sygt. Ja. Altså, jeg synes, vi skal lære det. Vi har lært det, hvor sygt. Jo, men det er ikke særligt, men vi skal lige lære det. Men det er vores Dorten Kølvold. Kølvold. Og den er mere Dorten Kølvold. Jeg skal også Dorten Steg. Det ligger der. Den er Dorten Steg. Og så skal jeg med det. Og nummer. Og det er også nyt. Og han synes, det er sådan en lille mand der. Og han synes, det er så sjovt. Hvor er lige den? Nej. Nå, så vi skal lige tak der. Nej! Man skal lige lære dem en gang til. Der er kun noget. Sidste gang, hvor så smager de. Den her så. Det er knupset.
Stop there, you keep that. Who said that?